Er det ligesom for lidt? Jamen, hvad skal de herovre efter? Sådan. Nej, du skal da ikke have den. Og Madi, det lige. Madi, tur. Ej, du kan nok for lidt. Det er sådan en kanin, eller? Ej, det er vist lidt for lidt, det der. For egentlig. Nej. Yay! Ja. Du kunne haft det. Nej, det vil jeg bare der. Jamen, så tag den dog, menneske. Det her lortespil, det siger mig intet. Far, hvordan går det med dig dernede? Hvordan kan jeg se her? Har du ikke fået nogen nu, Kjell? Hvad her gør jeg igen? Nej, det skal ikke gå lidt. Yes! Han siger yes. Ja, det er fedt. Så plads.